Hoppet op i 2016. Vi har 100 meter frem til start. Og så kommer de, mine damer og herrer. Lad os følge de her toptunede 4-årige hopper. Der gik starten til Christian von Hornslet, dansk hoppet op i 2016. En hurtig start for nummer 3, Amulet, der går til føring uden problemer indvendigt. Nummer 1, Amazing Queen. Kamp om de øvrige positioner, der bakkes lidt af for flere af deltagerne. Vi har 6 april Hydro med ude i banen. Vi har problemer at galop for nummer 10, Avenue Boulevard. 10 Avenue Boulevard galopperer i første sving. Lad os se, om de øvrige kommer udenom denne. Det er meget tæt med positionerne nede i feltet, men det gik. 3 Amulet faktisk rigtig udramatisk til føring. Udvendigt 6 april Rydrup, indvendigt et Amazing Queen. Så sidder de godt med 8 Long Came Spider som anden hest i anden spor, tredje hest indvendigt nummer 5, Angie Simoni. Vi åbner på 14 i de første 500 meter, så skal der ske lidt, og Jeppe Juhl sender nummer 4, Angelina, frem. Den kommer i topfart, nummer 4, Angelina, lander lidt udvendigt på den førende favorit, nummer 3, Amulet. Så har vi 2 af forgrundsfigurerne fremme forrest i feltet, 3 Amulet og løbets favorit, og den er i føring. Bestemmer tempoet øjeblikket med udvendigt 4 Angelina, indvendigt sidder et Amazing Queen. Vi har udvendigt 6 april Hydrup, og vi har takfaste klapsalver igen ned mod de her 4-årige hopper i Christian von Hornslet, dansk hoppet op i 2016. Der er kontrol i øjeblikket. Bjørn Jørgensen får lov til at bestemme. Han har vundet over 8.000 sejre i karrieren. Han er nu på vej op mod de første 1.000 meter med 3 Amulet. Har fået dæmpet til 15,3. Nede i feltet har vi 3. par udvendigt 8 af Long Came Spider. Indvendigt 11 af Delta Mark. Udvendigt 7 af Bob From the Hest. 6. par udvendigt nummer 2 af Malieborg. Der tilbage også nummer 9 år som Annie. Men nu skal de være gode for at besejre den førende nummer 3 Amulet. Bjørn Jørgensen får lov til at bestemme, som han ønskede det. Udvendigt sidder 4 Angelina stille og roligt fra Jeppe Juhl. Nu støder det ned bagfra. Vi kan se 2 Amalie Borger på vej med os nummer 9 år som Annie. Hvem går så længere frem, hvis nogen skal ud der? Nu kommer de ned bagfra og forsøger sig helt bag os nummer 12 og noget at se igen. Men på vej forbi stallene nu, så er det stadigvæk med 3 Amulet. Familien Rasmussen tager lige sejrshopper i føring. 4 Angelina er stærk udvendigt. Så forsøger de ned bagfra på vej af 8 af Long Came Spider. På vej af 2 Amalie Borg. Men de skal godt nok være gode, Louis. De skal fange de 2 forreste. Er de stukket væk fra konkurrenterne? Galop var der for Adelda Mark med i sidste sving. 3 Amulet, 4 Angelina. Amalie Borg forsøger, og som Annie forsøger, galop for Another CN. Det er Amulet i føring i øjeblikket. Det er Angelina, der forsøger. De 2 ser ud til at skulle afgøre løbet, selvom de kommer bagfra. 3 Amulet i føring har kontrollen, og det er familien Rasmussen sejrshoppe sammen med Bjørn Jørgensen, der tager endnu en sejr. Spids og slut til nummer 3, Amulet, der vinder foran 4 Angelina og 2 Amalie Borg.